Hej sammen. Nu vil jeg vise jer part 2 af min makeup starter kit. Ja, lad os komme i gang. Min fjernsyn kommer til at larme alt for meget. Jeg ved ikke hvorfor, men det er fordi at jeg kan se noget, og jeg er nødt til at filme også. Ja, det bliver lige kommet. Okay, maybe Super Statue to Art. Det skal være ligesom god til hvor meget det var. Jeg tror ikke meget med godt, men ja. Vi godt at man skal have den til ens agentur, og det var bare lige en tilfælde. Vi skulle med en så meget vigtigt. Så ja, det er derfor. Ja, jeg skriver med min veninde, tror jeg. Nej, det er min ven. Okay, og så tager vi sådan her, og sådan der, så er det sådan her, så smører vi ud i, altså lidt for mørkt, men ja, så gør vi sådan her, sådan smører ud, så tager vi det ud, og her. Og i dag har jeg godt, jeg fjerner det lige lidt til det bare hår, og det er ret hyggeligt at have lidt skaffe, når man har vand øjnene. Ja, okay, og så har jeg en MAC, altså det er sådan en, man kan købe, hvis man gerne vil have dyreprodukter. En MAC som ja, det er så sådan den ser ud. Okay, og så kan du købe en MAC. Og så kan du også købe en og så kan du købe din concealer foundation. Ja, og så kan du købe puder den her, og så fordi jeg ikke har fået min farve. Det ser meget grau ud på kameraet, men det er den overhovedet ikke. Den er meget mere sådan. Jeg tror ikke, det er det, jeg har gjort det, men det kan jeg ikke. Jeg har ikke noget til at filme. Ja, ikke på den måde, men jeg elsker bare makeup'en til dyre. Jeg elsker dem. Den er den overhovedet ikke så lysere. Det er også noget. Og så har jeg sgu ting på min shop. Det her, det er den bedste puder ever. Den er bare mega god. Så ser jeg. Den bliver bare mere, altså. Den bliver bare mere number one, altså. Den bliver bare mere tag. Det må jeg undskylde. Det var min kom. Altså den her. Det bliver mega god. Ja. Det er sgu fordi, at jeg har en video, og det er de dyremærker i sin og min tror, den er rigtig dyr med MAC her. Den er dyre,
Medina Bush. Og så har jeg den her skarpe Medina. Og jeg elsker den her helt på. Se. Ej, for satan. Se nu. Nå. Au, jeg gør det ikke mere. Det var så lidt grimt. Okay. Gør det bare nu. Ja. Den her, den var rigtig god. Og den giver volume. Nej, det gør den faktisk. Ej. Ej, se min næse. Nå, lige meget. Ja, men den er helt god. Det var ikke en video, hvor jeg skulle sidde og lidt på mascara, men det gjorde jeg. Det synes jeg lignede ikke lige. Ja, men den kan du bruge den rigtig god. Og så har jeg også den her. Den er også pissegod. Det skal vi gøre så her. Okay. Ja, den er rigtig god. Den her, den er pissegod. Den skal du købe, og den skal være. Det var ikke meningen. Og så har vi Gush. Den er god. Jeg synes, jeg skal købe, hvis du gerne vil have sådan lidt tang. Så har vi MAC Blush. Den er også rigtig god. Den er farve. Den er sådan rigtig god, ikke? Og så har vi den her. Jeg ved godt, jeg har noget på i forvejen, men nu gør jeg det bare. Se. Yep. Ja, og så kan du tage din du har sådan her. Så kan du købe sådan den her. Ja, den er rigtig godt. Det er sådan ja. Okay, og så har jeg en til, og den er fra Gush. Koster 80. Og så har jeg den her også. Den viser. Der er så meget. Den har jeg ikke. Okay, har jeg mere. Så den der så overhovedet ikke dyr, men den er ikke god. Så vi kan fornemme. Ja, så har jeg den her. Den er også for Gush. Og den er og den dufter af fyr. Ja. Men det var alle de dyre mærker i købe, hvis I var begyndt at gerne have dyre ting. Ja, okay.
Handsome. Okay.